I dag der har vi tredje temadag i vores projekt STEM i et merkantilt perspektiv, hvor eleverne skal arbejde med AR og VR, og som en del af det her med at få de her STEM-kompetencer. Altså Science, Technology, Engineering and Math. Og så ender vi ud med i sidste ende at lave en projektuge, hvor de skal have sammensat det hele arbejde med en konkret virksomhed og løse en konkret problemstilling for dem. Jeg synes faktisk, det har været ret spændende og interessant, også fordi man ved, at man kan bruge det til noget. Og det er jo lidt den vej, teknologien ligesom går. Det er meget spændende at arbejde med noget lidt anderledes, end det, man normalt er vant til med skolerelateret arbejde. Det er det spændende med sådan en teknologi. Det er 100 gange sjovere, i hvert fald bare for helt almindelig dansk undervisning. Så jeg tror, at de fleste de er rimelig engagerede omkring det. Uanset hvordan vi vender og drejer det, så kommer eleverne til at stifte bekendtskab med VR-teknologien. Og derfor giver det dem nu allerede et unikt indblik i, hvad teknologien kan, og hvad også måske, hvad den ikke kan. Og det er enormt vigtigt, at de har en forståelse for, når noget så vigtigt som en stor fremtidsteknologi, hvad kan den, og hvordan kan vi arbejde med den? Jeg kan godt se nogle fordele, som blandt andet, at man kan lave virtuelle møder, når man ikke kan møde op på arbejdspladsen. Hvis man fx er en detailvirksomhed, så kan man fx bruge det til, det ved jeg i hvert fald, de gør i udlandet allerede nu, hvor man kan se tøjet på kroppen, uden at man har det på. Og det synes jeg er ret smart, fordi så kan man ligesom danne et overblik over, hvordan tøjet sidder på, eller hvordan butikken ligesom er indrettet. For det første så vil du kunne handle meget hurtigere. Du vil kunne vide, hvilke afdelinger du skal gå hen i, hvis du nu skal handle bestemt, i stedet for at du står og du kan finde en medarbejder inde i butikken, så kan du faktisk betjene dig selv. Jeg tror, det kunne være meget interessant for det her for kunden, ligesom at se, hvilke valgmuligheder man har, hvis man er ude i en butik for de her virtual reality. Det kunne være meget interessant at udvikle videre på i hvert fald. Det er egentlig meningen, at underviserne de skal være dus med at bruge det her. De kan arbejde med VR-materiale, hvor de selv går ud og filmer, og så kan de, når de klipper tingene sammen, så kan de faktisk lægge et lag af teori ned, så vi merger teori og praksis, og derved er der en større sandsynlighed for, at vi kan være med til at skabe transfer. På filmholdet der bruger vi et 360-graders kamera, den filmer jo hele vejen rundt, og det er jo også lige med at finde ud af, hvordan vinklerne er der og så videre. Og selvfølgelig VR, det er jo igen mega spændende, og der er så mange muligheder med det. Der hvor VR bliver fremtiden for eleverne, det bliver den i den måde, de kommer til at holde møder på, den måde, de også kommer til at møde deres kunder på. Der er ingen tvivl om, at verdens største marketplace i fremtiden kommer til at ligge i et virtuelt univers. Så det er kun fedt, at de stifter bekendtskab med den allerede nu.